Hej og velkommen til den her video. I dag der har jeg taget en tur herud til Skallerup Putten-Tech. Det har faktisk været en okay tur. Jeg havde et mål, det var faktisk at fange fisk på alle de 6 stænger jeg havde med. Det lykkedes næsten. Jeg fangede ikke på min V8 stang, men jeg vil gerne lave sådan en video, hvor jeg ligesom viser og fortæller lidt, hvad jeg egentlig synes om de forskellige stænger. Men den forklaring vil jeg gøre over noget speak, når jeg kommer hjem og redigerer videoen. Der er nogen, der selvfølgelig går op i materialer og hvad stangen er bygget op i. Det vil jeg selvfølgelig også vise i den her video. Det er egentlig ikke så meget, jeg tænker over. Jeg tænker måske mere over det her med, at hvordan det ligger i hånden og i kastet. Jeg ved også godt, jo dyrere stang, jo bedre materialer der er blevet brugt. Men det er egentlig ikke noget, jeg personligt tænker så meget over, når jeg egentlig står og fisker og kaster. Men så vil jeg sætte videoen i gang og forklare undervejs. Endnu en gang velkommen til den her video. Først og fremmest vil jeg sige, at en fiskestang er en fiskestang, og det er personen bag stangen, der fanger fiskene. Så har vi ligesom fået det på det rene. Men hvis man er på udkig efter en stang, så er V2, V6 og V8-serien fra Vestin af nogle rigtig gode bud. De kommer selvfølgelig i forskellige prisklasser, lige fra high-end stang ned til den budgetvenlige stang. Og hvis man er på udkig efter en budgetvenlig stang, så er de 2 første stænger måske noget for dig. Den første stang, jeg vil vise jer her i videoen, det er Vestins V2 bombardestang, der er 10,6 fod og har en kastevægt, der hedder 8-28 gram. Stangen den er 4-delt, og det gør selvfølgelig også, at transportdelen bliver noget nemmere, men det gør selvfølgelig en lille smule ved aktionen ved stangen. Jeg synes ikke, at det er verdens hurtigste klinge, der er på V2'eren her, men til gengæld så får man flex for alle pengene, når man egentlig står og fighter med fisk. Spidsen er egentlig sensitiv nok til, at man kan mærke de mindste små puff, og stangen den har ryggrad nok til, at man egentlig kan se det rigtig fint modhug. Hvis jeg lige skal snakke om mit bombardefiskeri, så bruger jeg flåd imellem 25 og 30 gram. Det er rigelig fint til at afdække de søer, som jeg nu besøger. Bombardefiskeriet er selvfølgelig også idealt, når fisken de går langt ude, og man ikke kan nå dem med den almindelige spændestang. Men det lange forfang gør selvfølgelig også, at man kan variere sin dybde, og man egentlig også kan fiske med lidt forskellige avn, som små bitte mikroblink, gummidyr og bait. Så kom den første fisk her. Den er ikke stor, men hver fisk det tæller. Men rigtig fedt, at man ligesom kommer i gang efter mange kast. Når vi snakker om V2-serien, så snakker vi selvfølgelig også om softluren og spoonstangen. Jeg selv har spoonstangen i 6,1 fod, hvor kastevægten den hedder 1-6 gram. Og det betyder selvfølgelig, at den passer ekstremt godt til de blink, jeg bruger, når jeg fisker Putten-Tech. Klingen er en medium fast action, og selvom man nu fisker med en 0,10 mm fletline, som jeg gør, så kan man stadigvæk få en god distance på de små blink eller gummidyr. Og når fisken så endelig hugger, så flexer den her stang altså helt vildt fantastisk. Ja tak. Så kom der lige sådan en rigtig fin madame her på gummi. Så hvis du er på udkig efter en stang, må du få virkelig meget for pengene, så vil jeg i hvert fald anbefale, at man tager et kig på V2-serien fra Vestin af. Den næste stang, jeg vil vise jer her i videoen, det er Vestins V6 Bombarde. Og den stang, jeg har her, den er 10,6 fod og har en kastevægt, der hedder 8-28 gram. Så kan man sidde og spørge sig selv om, hvad er egentlig forskellen på den og V2-stangen? Og det der selvfølgelig er forskellen, det er selvfølgelig, at der er blevet brugt bedre materialer i V6-stangen end i V2-stangen. Og med den prisforskel der nu er, så skal man også kunne mærke den her forskel.
Og jeg synes faktisk, at jeg godt kan mærke, at det er en noget hurtigere stang. Man får nogle mere præcise kast. Spidsen er noget mere sensitiv, og så kaster den altså bare helt fænomenalt, synes jeg. Så kom der en mere her, lidt mere haleløs, men det var faktisk første kast med V6-stang. V6-serien har selvfølgelig også en softflue-stang og en spoon-stang. Jeg personligt kan godt lide de korsstænger, så den stang jeg egentlig har, den er også på 6,1 fod, hvor kastevægten den hedder 2-7 gram. Nu ved jeg også godt det æstetiske på en stang. Det er jo ikke det, der fanger fisk. Men en flot stang, det kan altså spejderlandet. Og den her grønne olivenfarve, vil jeg næsten kalde det, det er jo lidt unikt og faktisk rigtig flot, synes jeg. Selvom klingen nu er en medium fast action, og det samme som V2'eren, så føler jeg faktisk, at klingen er en lille smule hurtigere end V2-stangen. Og selvom stangen nu er designet til de små bitte mikroblink, så bruger jeg den faktisk stadigvæk til gummifiskeri. Jeg føler faktisk stadigvæk, at jeg kan give mit gummidyr så meget liv derude, så fisken stadigvæk bliver interesseret. Efter en masse kæmpe kamp, så kom der lige en mere her på V6-stangen. Den næste stang her, det er Westins V8-stang. Og den jeg har, den er 10 fod og har en kastvægt, der hedder 7-30 gram. Men det der egentlig også gør den her stang speciel, det er jo det her mønster, der er på klingen. Og det er unikt fra stang til stang, og så kommer den med et produktionsnummer. Man ved ikke, hvilket nummer den egentlig har, før man egentlig kommer hjem og får pakket den ud. Men det korte bekendtskab, jeg nu har haft med V8-stangen, fordi jeg har ikke haft den i så lang tid, det har faktisk været positivt. Stangen er utrolig let, og med det størrelse 2500 hjul, jeg fisker med, så er den faktisk rigtig godt afbalanceret. Klingen her, det er også en noget hurtigere klinge end V2 og V6-stangen. Og det er egentlig ikke fordi, at jeg føler, at jeg får et længere kast med V8'eren end med de to andre stænger, men jeg får et meget mere præcist kast. Fejden på den her stang er selvfølgelig også lidt anderledes end de to andre stænger. Når fisken enten tager udløb eller ryster med hovedet, så virker det meget mere voldsomt, som jeg egentlig synes, der er ret fedt. Nu havde jeg jo sat mig et mål om at fange 6 fisk på 6 forskellige stænger. Men den stang, som jeg ikke fangede på den her tur, det var min V8 Super Finesse i 6,4 fod, hvor kastevægten den er op til 7 gram. Men det her det er også en super sprød stang med en noget hurtigere aktion end V2'eren og V6'eren. Jeg har parret stangen her med et størrelse 1000 Vanford hjul, og det gør at sættet det bliver let og ret godt afbalanceret til flere timers fiskeri. Men man kan jo kun fiske med én stang ad gangen. Og ud af de 3 stangserier her, så er V8'eren helt klart det lækreste for mig. Der er blevet brugt de bedste japanske dele, den bedste japanske kulfiber, og så er det selvfølgelig også den dyreste stang, jeg har med i videoen her. Men hvis du godt kunne tænke dig at se den her V8 Super Finesse i aktion, så har jeg lagt en video op for nylig op fra Blokhus Fiskepark, hvor jeg egentlig havde en rigtig god tur dertil.
Men ellers så synes jeg faktisk, det var en ret sjov video at lave. Og jer, der nu har kigget med, så håber jeg faktisk også, at I har været en lille smule underholdt. Ellers så vil jeg slutte af med at sige tak, fordi I nu så med. Og indtil næste gang, så knækker brik derude.